I virkeligheden kan enhver jo gøre rent. Heldigvis så har de fleste andet at bruge livet på. Ingen gider spekulere på rengøringen. Det skal bare fungere. Det er faktisk først, når rengøringen ikke fungerer, man finder ud af, hvor stor en del af hverdagen rengøringen i virkeligheden er. Og så opdager man, at det vist alligevel ikke er helt lige meget, hvem der gør rent. Men hvad skal man vælge? Hvilken størrelse og type servicevirksomhed passer bedst til dig? Og hvad får du egentlig for pengene? Der er rigtig mange ting, der skal fungere i en servicevirksomhed hver eneste dag. Det er især en udfordring for små virksomheder, der hurtigt mister overblikket. Store servicevirksomheder har større fokus på papirarbejde, end det du egentlig bør betale for i en ordentlig service. Dermed dør især deres fleksibilitet. Uanset om du vælger en stor eller lille serviceleverandør, ender skraldet på dit skrivebord. Det er ikke sådan, vi gør rent. Vi er et effektivt team. Vi er den korteste vej fra tanke til handling. Vi har overskud til det, du i virkeligheden betaler for. En ordentlig service. Vi er store nok til tunge opgaver, små nok til at tilbyde fleksibel og skræddersyet service. Vi tilbyder erhvervsrengøring, privatrengøring, ejendomsservice, gulvbehandling, vinduespudsning og meget mere service. Det er mig, der hedder Charlotte, så ring til mig på 40 17 91 91. Rentabil. Vi er en servicevirksomhed.